Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Niels. Jeg hedder Anders. Og vi laver også nogle challenges og ask-me's og sådan noget senere hen. Og nogle video-logs. Men vi begynder bare nu for sjov. Så det er bare her en fredag aften. Han er hjemme med mig, og så skal vi lige finde noget eller andet at lave. Tænkte vi, så skal vi nok bare fuck os selv op. Ja, men med ask-me's og sådan noget, så skriver jeg bare en masse spørgsmål. Det er fint nok. Bare skriv det i comments. Præcis. Det var lidt det, jeg ville sige. Så nu skal vi over og lave en rigtig klam ting. Super. Vi har første challenge nu for Lasse Hyberg. Står hernede eller sådan noget i et felt. Det står herovre. Står det? Nej, det står ikke lige her. Men den er i hvert fald... Vi skal half ved Mountain Dew og mælk. Det er helt normalt mælk og helt normalt Mountain Dew. Du kan se, at de ikke åbner nu eller noget. Eller, den er i men... Ja, det er mælk. Det er mælk! Vi lover jer det. Okay. Hvad gør vi lige med det? Du kan bare lige se det. Fuck, det er klamt, det er. Eller altså, jeg gider ikke helt alle mine Mountain Dew op. Jeg var noget senere. Ja, det er også, du skal op og half. Er du klar? Ja. Kæft, det bliver godt der. Nej, men der skal mere i. Der skal mere mælk i. Der. Shit, man. Der bliver ulækkert der. Ja. Hej! Se. Varmen og mælk. Det er der helt. Vi har ikke snydt. Vi har ikke gjort noget. Der er ikke klippet der. Challenge for Lasse. Fuck, man. Skål! Den er grum, den der. Fuck dig, Lasse. Okay. Tak for det. Nå, tak for den her challenge. Vi springer videre til en ny lille... Nu er vi ved den næste challenge, som er at spise en helt spiseskefuld chili. I virkeligheden, jeg har fået den her challenge af en, der hedder Rasmus Christensen. Vi går i 9. klasse på skole. Men jeg skulle spise en skefuld kanel, men Anders har ikke noget kanel, som vi har taget original chili powder. Som nok er lidt værre. Og det... fuck, man. Yes, den har Niels valgt at tage. Skal jeg fucking spise den her? Og folk lugter klar. Okay, den er blevet fyldt helt op nu. Skal vi se, det er rimelig meget fyldt. Godt. 3, 2, 1. Der var masser med du savler! Jeg sidder op med mine hænder. Smil! Jeg vil sige, hvis jeg ikke havde tændt kameraet nu. Eller hvis jeg ikke havde startet film. 5 gram. Super. Hvad skal jeg have noget game? Den der chili challenge der. Jeg skulle lige kaste. Han har det altid ikke lige så godt, så... Bræk mig til det, så jeg går og drikker lidt cola lige nu. Det er min cola! Jeg fandme ikke tage min cola! Sorry. Nå, vi springer straks videre til næste challenge. Her er den samme sandwich. Og vi har taget noget leverpostej med. Noget remoulade. Noget spejepølse. Skinkeost. Og makrelsalat. Og der er så også mayonnaise i derovre. Så vi har det hele. Klart, vi begynder bare til en godt og grundig klam sandwich. Start ud med en foundation af noget leverpostej. Skal den bare skæres over. Så I ser, at vi har lavet det hele korrekt, og sådan det burde være. Og så se, rigtig klam, ulækker sandwich. Vi er her også. Jeg tror lige, jeg løfter kameraet op, fordi så man faktisk se os. Nej, kan den ikke se os nu? Det ved jeg ikke. Se. For hvor klam. Med chop noget. Så vil jeg smage faktisk heller ikke.
Vær fucking klam. Remoulade. Jeg er væk. Ej, Niels. Bare med ulækkert. Jeg får helt lyst til bare... Fucking nasty det her. Ja, det er fandme ikke særlig lækkert. Det er bare det her sådan et dejbæs. Det er hyggeligt. Ej, det lyder forkert. Jeg føler det bad, men op bare helvede. Jeg er bare splads på kinderne her. Jeg må ikke drikke noget, før vi er færdige. Jeg tror, jeg bliver finere færdig end dig. Wow! Okay, meget lugt dig. Og forresten, kan du lige hente en klud, så vi kan tage det op? Den gav tøj i øjnene. Jeg ved, hvor du går din klude af ham. Jeg kan ikke møde. Vi kan bare bruge en sok. Nej, det er fandme for klar. Kan vi ikke bare tage en af dine? De er alligevel så klamme. Du har på 3 uger i gangen. Nej, fuck, hvor er du ulækker. Der er jeg sgu da ikke, jeg skulle på en dag i gang, din fucking lamme. Jeg tror, du har 3 uger i gangen. Seriøst. De dugter virkelig. Dejligt at få på YouTube der. Det bliver godt. Men så ved I det om mig. Jeg synes min tær lugter. Og det ser lugter. Men jeg er ikke Så så... fordi jeg vandt, så må jeg være konge, og så skal jeg have briller på. Så må jeg have de blinkende loserbriller på. Ja, jeg gider ikke, om det er Mm. Hvor er det kedeligt at se dig spise. Nom, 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 Det er så nom, nom. fucking langsomt nu. Kan jeg ikke bare tage en bil så? Nej, for jeg vil få en gram. Ja, de er også klamme. Okay, tak for det. Vi tager lige næste challenge. Ja. Ja, det er så challenge 4, eller 4. Undskyld. Og den sidste, lige for den her episode i hvert fald. Fordi nu har Niels taget en ting selv. Yep. Så skal jeg selvfølgelig også tage en ting selv. Og det bliver en klam cocktail. Og hernede i bunden, der ligger der noget smør. Som I kan se. Og der kommer salt og peber og mælk. Og hvad fanden er det her? Det er kulør og noget cola, saucekulør Og noget kaj. og kaj. Yes, du kører bare løs. Yes. Den skal have noget af det der. Noget af det der. Fuck, det ser klar ud. Noget af det der. Noget af det der. Mere kaj. Sådan. Noget af det der. Og så saucekulør. Og så noget saucekulør for at det skal se rigtig lækkert ud. For helvede, for klam. Jeg fik noget på fingrene, mand. Det er lidt lort. Ja, med kysten. Mere. Nej, der skal ikke så meget i det, seriøst. Anders er en pige. Fuck, det ser klamt ud, mand. Ja, godt. Fuck, det er klart. Jeg skal passe på, at jeg ikke brækker mig for meget at drikke der. Okay, ja. Er du klar? Det var lige en, der skrev på Skype. Ja, det er en, der Erik. jeg vil være klar til at se vores awesome video, der kommer ud. Er du klar? Vi ser nu. Bill. Fuck, man. Det er også bare las. Jeg ved ikke, om jeg kan tage det hele. Fuck, man. Jeg kan det. Er du klar til film? Så tager jeg. Okay. Jeg skal lige smage. Okay. Det er ikke mig, der har taget noget challenge, men jeg skal lige smage alligevel. Jeg kunne ikke klare den. Det var simpelthen for hårdt, det smagte simpelthen. I kan se, det er hvad jeg har at gøre med.
We do it together. Så har vi bare at sige tak fordi I kiggede med. Det var alle de challenge, vi havde for i dag. Hvis vi skal fortsætte, så må I meget gerne subscribe. Og like den her video. Super, og hvis vi skal lave nogle Ask Me, så skal I også lige skrive nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet. Og eller hvis I har nogle ting, I synes, vi skal channel som, så kan I også skrive det ned i kommentarerne. Ja, I kommer bare med nogle forslag, og så kører vi løs. Så finder vi lige så laver vi det måske, hvis vi synes, vi kan klare det. Yes. Og den her, det var en, vi tog, fordi at der var nogle drenge, der udfordrede os. Ja, det var Mads Tranholm og Jeppe. Som sagde, de var sejren også, men det var de ikke, fordi jeg tror ikke på, at de kunne klare det her. Klam cocktail. Det var det klammeste, jeg nogensinde har smagt i mit liv. Jeg lover det. Nå. Tusind tak nu. Vi ses. Ja, vi ses. Hej. Sluk! Okay, det var fuck vi noget.